Excel indeholder en guide, som kan hjælpe dig med at oprette et diagram. For at oprette et diagram ud fra indholdet af en tabel, skal du markere det område, som diagrammet skal oprettes fra. Klik på knappen Guiden Diagram. I dialogboksen Guiden Diagram skal du klikke på den ønskede diagramtype i listen til venstre og eventuelt klikke på den ønskede undertype til højre. Klik på Udfør, og dit diagram bliver indsat i dit regneark.